Sigrid og jeg har skrevet bogen De bedste forældre, eller De bedste bedste forældre, som simpelthen skal bygge bro imellem de her generationer, så vi både får de bedste forældre og de bedste bedste forældre for barnet. Der er ingen tvivl om, at det giver en masse udfordringer i familierne, når man pludselig får et lille barn. Både for forældrene, men bestemt også for bedsteforældrene. Der er rigtig mange roller, der bliver anderledes. Den der med, hvad gælder hjemme hos far og mor, hvad gælder hos bedsteforældrene. Når børn har en vis alder, så skader det ikke, at de får nogle andre regler hos bedsteforældrene. De finder hurtigt ud af, hvad gælder det der. Og der er også noget andet, der gælder i børnehaven. Og så er der noget, der gælder derhjemme. Men jeg tænker også, at man som voksne, uanset om man er mor, far eller bedstemor eller bedstefar, er nødt til i hvert fald i nogle situationer at fungere som en enhed. Altså som nogen, der er enige og som ved, hvordan, fordi de er voksne. Man kan godt via dialog imellem generationerne også finde et kompromis. Det hører vel til almindelig høflighed, at man gør det, når man er sammen med børnene. Ikke? Ja, men de kan lære meget af det, børnene. Utrolig meget. De får mange vanskeligheder i livet, hvis de ikke har lært det. Det vigtige ved bogen, synes jeg, er, at det jo hele tiden er barnet, der er omdrejningspunktet, og det er barnet, der skal have det godt. Og alle de råd, vi giver i bogen, er med udgangspunkt i, hvad er bedst for barnet i den her situation, med dine øjne og med mine øjne. Ja, der er vi 100% enige. Det har vi aldrig været uenige om. Og i, at barnet skal have det godt? Nej. Det er vi helt enige om. Ja, det er vi helt enige om. Ja.